Nej, men det er sandt. Boom! Han er... Det er virkelig, virkelig godt, det der. Okay, hvis du ikke havde ramt, så havde jeg ramt. Oj! Oh, shit! Yes! Yes! Woo! That should not have worked. Ej! Wow! Jeg vil gerne have set det andet replay. Er der sindssygt save? Tak for det. Tak. Det var lige hvad jeg havde brug for der. Bam bam. On a jet plane. I don't know. Oh. Yeah. Hush. Nej. Oh crap. Nej. Ja, oh, nice back save. Nice butt save. Oh. Ay. Oh. Udmærket. Jeg tror, han bliver MVP på den syge måde. Ni skud på mål. Jeg var så færdig, mand. Og alligevel, så vinder vi 4-3. Så...